Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video her på min kanal. Jeg ved godt, jeg har været væk i lang tid, men ja, det behøver vi ikke komme ind på nu, og jeg kommer også snart tilbage på gaming-kanalen. Men jeg tænkte, jeg lige vil lave en lille hurtig react-video, og så ja. Så her, der har vi en Best Goals of the Year 2023, de bedste mål i 2023, en eller anden MNXHD, så du skud til ham. Men ja, jeg tænker egentlig bare, vi skal komme i gang med videoen. Jeg kan se, der er noget Garnacho her. Ja, det er meget godt mål. Okay. Og så kommer Garnacho. Kom nu. Ja, vi skal lige det. Ja. Jeg sad selvfølgelig og så gammel United-fan. Kom nu. Det var et fremragende mål. Der er ikke så meget mere at sige der. Hvad kan man sige? Det er årets mål. Men der er ikke så meget mere at sige. Holland. Det er ikke helt Garnacho, vel? Musiala. Okay. Det er meget godt lavet. Okay. Musiala. God dribletur. Birch med skilsen. Kom. Ud efter pølser, og det blev godt sparket ind. Der var... Ja, altså bare... Og i belly goal. Og han går også bare forbi alle. Også meget godt sparket ind. Lige bang. Det er jo et indlæg, og så går det bare ind. Ja. Det er jo så lidt irriterende. Vi kører så rundt til take her. Jeg gider ikke at redigere det. Kane fra midten. Men jeg fik ikke engang sagt noget til det mål, der var før. Ja. Okay, jeg ved ikke engang. Ja, okay, han sparker også fra midten. Ja, det er meget godt. Det er imponerende, at man kan score derfra. Kane. Prøver det samme. Går den mod den? Ja, det gør den. Og hvad fanden laver målmanden så langt ude? Jeg ved ikke. Johnny når jeg det der. Det er fandme også fremragende. Det er en fremragende bold af Johnny Evans. Ja, det vender vi lige tilbage til hjem. Men jeg synes faktisk, man burde se hele opspillet i Garnachos saksespark. Fordi det er Lindeløf, der lægger en fucking sukkerbold til Rashford, som lige lægger den af til Dalot, som smider den ind over. Så ja. Szoboszlai. Kan han noget? Ja, vi går lidt til det her. Ja, det var sådan en samme bold. Lindeløf af. Altså, hold kæft, det er clean. Godt sparket. Hvad kan jeg mere at sige? What the... Ja, de er i hvert fald glade. Hvad? Imponerende sparket ind. Ja, jeg har sgu ikke så meget mere at sige. Godt sparket ind. Jeg har godt mod. Så mod Napoli. Ja. Hold kæft. Og sådan en centerback. Fremragende.
fald lige holde den på, ikke? Holland, ja, det er sgu meget godt sparket ind. Det er sgu meget godt hakket ind. Bellingham, hold da op, Vini. Kan du også det? Ja. Okay, Rose Hunter Bellingham. Nu når det der indlæg med venstre, der går ind over. Det vil jeg. Ja, der er sgu ikke så meget at sige. Det noget Wahi med eller noget fint nok. Det er fint nok noget. Hvem er det? Og det er en eller anden på PSV. Ja, det er sgu meget måske. Okay, Gündogan med hælen. Ja. Gør lad. Jeg har ikke så meget at sige, hvad det er. Oj, Ronaldo Thiago ødelægger ham fuldstændig. Ned med ham, ude efter pølser. Altså, ham der, han blev sendt ud efter mere end pølser. Altså, han skulle ud og have 17 franske hotdogs, ikke? Altså, Marcus Edwards. Ja, dribler lige, sætter lige hele forsvaret, sparker den ind. Det har vi set med gang i den her video, men fair. Det er ikke det bedste. Okay, endnu en, der sætter hele forsvaret og sparker den ind. Okay, hvem er det nu? Nuno Santos med Rabonaen. Fremragende. Hvad fanden skyder derfra? Jamen, hvis du kan score, så skyd dig endelig. Så har vi gode mål til den her video. Og det er den mod Arsenal. Pedro Gonçalves mod Arsenal. Ja, det er sgu meget godt lavet også mod Arsenal, ikke? Altså. Prøv at spille. Hold da kæft. Tavernier er selvfølgelig. Han er jo en maskine. Manden scorer 17 mål hver sæson. Hvad? Nå, han bare sådan. Kan jo, eller hvad? Nå, ja, det der er Ronaldo. Prøv at se, hvor højt op den kommer. Altså, vi kan ikke engang se den på kameraet, så højt op den kommer. Det er fuldstændig vanvittigt sparket. Hold da op. Det er ikke sådan, det bliver sådan, jeg så bare lige med hælen. Okay, det er også lige backflip bagefter. Selvfølgelig saksesparket. Hvem? Auba. Og så lidt arve med det der sådan halv saksespark. Det er jo et saksespark, men det er ikke helt saksespark. Nej, laver ikke den der saksen begge på. Og der er Nunes. Hvem er det? Olmo? Okay, så vi har fået den om til link. Mellem benene på udræb. Di Maria. Direkte på hjørnespark. Er der flere, der har skudt direkte? Det er et eller andet nobody player i et eller andet nobody league, altså. Og ja, det er fandme godt sparket, altså. Den sidder helt oppe i hjørnet, og det er 17.000 meter. Så. Hold da kæft, Xavi Simons, det er... Jamen, det er sgu meget godt sparket. Okay, Kvaratskhelia sætter hende i forsvaret. Det som vi har set så mange gange andre gange. Hvad er det? Ja, kommer jo. Kommer den der.
Pablo Fornals. Simpelthen helt. Son. Jimenez. Hold da kæft, ja. Det er også meget godt sparket. Altså, jeg har ikke mere, så meget mere at sige. What the fuck. Så er lidt touch, og så bang. Flugter den en halv flugter med indersiden. Nå ja, en Ciso. Nå, det var fandme. Han har fået nogle gode mål. Og nu er han bare skadet. Kimmich? Nå. Ja, men han har jo selvfølgelig også slået den ud. Nå ja, det er Bellingham. Hvordan kan den knække? Den går bare sådan der på vejen. Ja. Ærlighed. Det skulle da ikke så godt det. Altså, han skulle bare med brystet. Ja, det bliver sgu ikke sjældent glad. Hvem er det? Et eller andet. Nobody. Det er Silas. Undskyld, Silas. Det er Poulsen. Kom nu, Josef. Det er faktisk meget godt. Det er meget godt lavet mod Dortmund. Ja, det bliver bare for alle, og så chipper den lige over keeperen. Ja, Radesh. Nej, det er ikke Radesh. Gulasch. Theo. Værsgo. Godt sparket ind. Det er sgu meget, så kommer dansk. Og det er Jamie mod Chelsea. Ja, nu er lige rundt om keeperen bare. Og så laver han lige bagflip. Volvo med videre slutspilsbold ind til Benjamin Sesko. Er det ikke det? Ham der. Messi. Det er fandme ringen. Nej, det er godt. Han er ikke det godt, og han burde kun have vundet max 5 Ballon d'Ors. Sådan. Jeg vil gå på show. Jeg vil gå på Xavi Simons. Okay, igen. Men han er et vigtigt direkte dødsbakker på eller Grimaldo. Han har også fået sindssygt den her sæson. Det samme med Jeremy Frimpong. Ja. Og det er ham der keeperen, der scorede. Providel. Ja. Hvis der er én ting, der skal på min burger, så er det fart. Vi starter med paprika mayo, saftig bøf, sprød bacon. Ja, så I behøver ikke lige at se de her reklamer, men ja, det har været nogle gode mål indtil videre. Nå, der var ikke mere. Nå, okay. Ja, det var sgu nogle gode mål. Det var rart lige at se noget fodbold, noget god fodbold. Især med en iPhone. Ej, det var sgu godt det mod Aston Villa. Men ja, jeg vender snart tilbage på gaming-kanalen, og hvis jeg har nogle videoer så skriv endelig ned i kommentarfeltet. Der kommer nok rimelig meget sådan react-videoer ud. Men tusind tak fordi I så med, og så håber jeg egentlig, vi ses i næste video. Peace!